Min kone er skrevet. Min makker er død, min bedste ven, han er blevet lam. Jeg har ikke så meget at smile af. Så hvad fanden gør du det her for? Fordi det er det eneste, jeg kan. Jeg kan ikke sende dig tilbage til drabsafdelingen. Gør det job, du er sat til at udføre. Og skriv 2-siders rapport. Åbne en ny sag, hvis den ikke hjem, skriv 2-siders rapport. Hvis de tager din stædighed fra dig, jeg kan lige så godt bytte plads. Er noget, jeg kan hjælpe med? Kvinden i buret. Nyt Viasat Film Ramallah.